Italia. Here's blueprints. Catamisa sulfur. Not bad. Hvad så, Dodie? Hvordan går det med filmen der, jo? Nå, ja. Hvordan går det dem? Det går ikke. Vi har ikke nok folk til at lave det. Ged af det. Tænke. IT! Kan du så ikke bare lave nogle flere kloner? Nå ja. Det er sgu da en god idé. Men hvor fanden er introsangen egentlig? Det er bare mig og mine kloner. Det var bedre. Hvor kom jeg fra? Du skulle til at lave nogle flere kloner? Nå ja, okay. Så er den så smut. Det okay, så. Jeg kan ikke afsløre. Det må jeg ikke. Smut. Jo, jeg er din rapperkloner. Det er mig, der skaffer dig kroner. Okay, der gik vist noget galt her. Nej, for jeg er jo helt perfekt, og det er mig, der skal videreføre din slægt. Okay, men så gå lige ud og snak med Alex. Smut. Du bestemmer ikke. Jeg går, når jeg vil. Og det skulle jeg faktisk alligevel lige til. Hvad fanden er du? Jo, jeg er masse for at klone din tumpe. Og hvis der var en klontest, ville du dumpe. Nice. Okay, så prøver vi igen. Ah! Dig! Ja. Ja, dit onde jeg havde hævet dig lige siden den dag. Du skammer uden at du selv vidste. Kan du lave film? Nej, men jeg kan dræbe. Ej, hvor pudsigt, det kan jeg. Oh fuck, min er kun plastik.